Hej alle sammen og velkommen til DR2. Jeg er Maria Jensen, og i dag har vi fået æren til at interviewe vores to eksperter fra Aarhus Universitet. Alexander Sava og Andreas Johansen. Hej. Hej. Vi skal snakke om kristendom, og med det begynder vi med at stille grundlæggende spørgsmål, som er, hvad er næstekærlighedsbegrebet? Og så starter vi med Alexander. Kort sagt er det den gyldne regel om, at du skal behandle den næste, som du selv vil behandles. Altså elske din næste, som du selv vil blive elsket. Nice. Okay. Kan man endelig godt perspektivere til den kristne grundmyte og den nye pagt? Det kan man i hvert fald, fordi i den kristne grundmyte er der en god historie om en dejlig mand, der er på vej ud på en tur, og så kommer der nogle forfærdelige røvere forbi og sparker ham i hovedet, som begynder at bløde. Og så kommer præsten forbi, og han ligger også der og bløder og tænker sådan, kan du ikke godt hjælpe mig? Men præsten er bare sådan, nej, jeg skal til Guds tjeneste, det er vigtigt. Bagefter der kommer der så en levit forbi, og den stakkels mand stadig ligger og bløder, på en eller anden måde stadig blod i kroppen, spørger sig hjælp, men han får stadig ikke noget hjælp. Men så er det så heldigt, at der kommer en god samaritaner med noget ret lækkert hår forbi, og som så vælger at hjælpe ham. Og det er en god historie fra den kristne grundmyte, som viser, at næstekærlighed det er en ting. Ja, det kan jeg godt se. Og så, hvad tror egentlig kristne på? Altså? De tror på den nye pagt mellem Gud og menneskene, i stedet for den gamle pagt mellem Gud og jøderne, som kun var et folk for sig. Ja. Og hvis man skal gå i dybden med det, hvem er så ens næste? Andreas. Jeg vil sige, det er den person, der sådan hjælper dig, når du er i noget, ikke? Jo. Så uanset hvem han er, eller hvor han kommer fra, eller hvilken position han har. Så længe det bare er et andet menneske, så er det vigtigt, at du hjælper udkommende. Det er dig, der er eksperten, så. Ja. Men så siger vi tak til vores gode eksperter herovre, og på gensyn. Hej!